Poul Erik, nu har jeg lige været ude på sådan et gymnasium, hvor der sidder en masse unge mennesker, og nogle af dem, de spørger mig så, hvordan vi gør med den her efterløn. Fordi der var et par stykker af dem, der havde nogle af deres familie, som havde arbejdet et langt liv, og hvor de synes, det var problematisk, hvis efterlønnen blev afskaffet. Er det en problemstil, som du kender til også fra 3F, eller hvordan? Det er problematisk. Mange af vores folk, de har jo det tungere og det nedslidende arbejde. De har knoklet dagen rundt på og rundt, og stået op tidligere om morgenen og arbejdet under meget vanskelige miljøforhold. Så det er vigtigt, at vores folk de har mulighed for at trække sig ordentligt tilbage. Og så kan man jo sige, at der er så mange signaler fra forskellige politiske partier omkring det her med efterløn. Derfor er det afgørende vigtigt, at Socialdemokratiet bliver styrket ved det her valg her. For det er dem, der har sagt, at de vil bevare den efterlønsordning, som de har. Tak.